Okay, what's going on YouTube? Det er AGAV og Master PvP og Iskold her tilbage med en ny Skywars her. Har vi tænkt os at lave nogle challenges? Svar mig lige på det. Nej, vi laver ingen challenges. Vi flækker alle. Vi vinder solo mode. Let's go. Ja. Det er et game. Ja, så det kommer til at blive på Mellis optagelse, så I kan ikke se, hvad jeg laver. Melly er også bare meget bedre til PvP end mig. Så det er nok godt, I kommer til. Gør lige noget her. What the fuck, så havde han en enderpearl og enderpearlet over til mig. Okay, jeg håber ikke, der er en, der skyder mig ud over. Hallo, Berat, ham der kan have et Sharpness 2 svær. Har han? Ja, han har et Sharpness 2 svær, han tog det fra mig, han har enderpearls. Jeg har ham, GG! Nej! Jeg var så tæt på her. Nej, jeg var så tæt på. Prøv lige at se, hvor tæt på jeg var. Ham der kan have Sharpness 2 svær. Ja, han har Sharpness 2 svær. Ja. Og så bliver du stået. Ja, find nyt game. Det gik ikke så godt. Ja. Så er det Kid Frog tid. Jeg har måske set den her på en tidligere episode, hvor jeg bare tog Kid Frog. Og bare fuckede. Blockhits! Fuck ham, han er dårlig til PvP, man. Hvordan kunne han få mig på 3-hit? 3-hit, fuck man, det er dårligt engelsk for mig. 3-hit er det. 3-hit sagde jeg. Fuck man. Nå, lad os lige master PvP. Men lige du stadig går på din ø. Ja, det kan jeg jo se, du har placeret blocks. Hvad med dig, Berat? Hvor er du? Og der er en, der har været på mine. Så. Jeg håber ikke, jeg bliver skubbet ud. Du døde. Og alt det der. Okay, husk at like og alt det der, men ikke fordi episoden er slut, de skal bare huske det, fordi ellers så kommer Melly efter jer, og I ved godt, hvad Melly han kan. Ja, så er man lidt på skideren. Ej, jeg kom til at brænde mig selv. Har jeg ikke nogen swipeness på, så jo, der. Ikke meget nu, hvad det hedder. En sweetness. Jeg har mega lidt liv. Ja tak, mand. Fucking godt kill. Jeg finder mig aldrig indtil jeg healer. Sharpness 2, ja. Så jeg skal i hvert fald spare til lidt nyt kit ved at vinde det her game. Spooky scary skeletons. Jeg er bare på lidt. What the fuck? Hvem skudte mig? Okay, han er bare heldig. Der er en, der var heldig at skyde mig ud over med snebolde. Jeg havde virkelig bare dem, der brugte ude. Han er nem, Melly. Bare få ham ud over. Hvor mange kills ligger du på? Okay. Ja. Okay, vi laver lige præcis her. Jeg er også kommentarer så her. Okay, vi finder 2. Vi har Master PvP her mod Mimi, Rafael og Fromage Freja. Så lad os se her.
Master P, han valgte at gøre selvmord, og det betyder, at Rafael BR vandt. Du dræber dig selv, det vil du gøre, Melly. Der er en land, der bare fucking prøver at slå mig ud over. Nu skal jeg bare tage den. Gå nu væk! Shit, jeg har godt armor. Nej, stop. Stop. Stop, stop det. Stop det, stop det, stop det. Hvorfor skulle jeg stoppe mig selv? Yes, et kill! Nej, hvorfor brændte jeg ham ikke? For at jeg har lidt liv. Jeg har næsten fuld dia. Jeg mangler kun en dia chestplate. Jeg har en dia chestplate. Nå. Skal jeg sgu da bare nakke dig, ikke? Held og lykke. Så du havde et halvt år for jeg snakkede? Jeg hader ham her. Hvad er chancen for, at der er kun en, der bruger bue på mig? Hvad? Hvad er det? Ja, target kill. Melly, jeg kan se dig. Det er hende der skyder mig hele tiden. Det kommer aldrig til at finde mig. Okay, kom med hende der. Jeg har kun 8. Nej! Au. Melly, du ved. Du har taget dit kid night eller noget. No shit. Du har taget dit kid Danville. Hvad har du så gjort? Nej! Hvordan kunne det have så meget? Hvorfor havde du så meget? Hvorfor havde du så meget knockback? Du har så lidt HP. Kom nu! Er vi over ved? Er det den anden sten, vi er over ved? Sådan der. Ja, altså jeg håber, I nød den her video. Hvis I gerne vil se mere af det her, som I gerne vil, så like, subscribe, indtil vi ses næste gang. Og kommenter. Quickscope.